nu kan jeg høre, der kommer grus. Åh, det er rester. Åh, det er godt. Og her har jeg så stil nummer 49. Det lærer til at virke. Så vi så bliver regn bagefter, hvad resultatet bliver. Men der skal vi have fat på pil og ikke regn i våg. Der står nogle formler i, der kan bruges, men det ved vi fuldstændig.